Velkommen til Tarot på Dansk med John V. Jeg vil godt lige fortælle sådan lidt om tårnet. Der er også mange bud på, hvis man sådan ifølge bøger, hvad tårnet egentlig betyder. Især omvendt. Tårnet kan betyde rigtig mange ting. Det kan være en lille ting, det kan være noget stort. Men det er som regel noget ubehageligt. Det er noget, man ikke bryder sig om. Det er ikke det samme som skæbnehjulet. Der er jo også en video her på kanalen omkring skæbnehjulet, som jeg synes giver rigtig god mening til at se den. Tårnet er lidt noget andet. Det er ikke skæbnen, der har været på spil. Men spørgsmålet er, hvad det handler om. Og der er man nødt til at kigge på de andre kort i oplægget. Jeg har det sådan, når tårnet ligger omvendt, så er det også noget behageligt. Det er også noget, der sker, som man ikke synes er rart. Men det er bare knap så vildt. Altså, ja, knap så vildt. Sagt ud fra, hvad for nogle kort, der nu ligger ved siden af. Det er simpelthen svært at sige noget om tårnet, når det bare ligger for sig selv. Men, hvis nu ligger et kort mere, 2 stjerner omvendt for eksempel. Altså, jeg har forklaret om det kort i nogle andre videoer her på kanalen. Men 2 stjerner omvendt, det er jo noget med, altså 2 stjerner retvendt er jo noget med, at man er god til at jonglere med flere bolde på en gang, for eksempel. Økonomisk. For eksempel økonomisk. Man har gang i flere ting på én gang, men man kan, selvom der er bølgegang, men man kan godt holde balancen. Det kan man ikke, når det er sådan, at det her kort det vender omvendt. Hvis det ligger sådan foran tårnet eller bagved, altså på den anden side, det kommer sådan på, hvad for et oplæg man har gang i. Det kan også ligge ovenover eller nedenunder. Det kan jo være et keltisk kors, eller det kan være mange forskellige slags oplæg. Lagt sådan her, så tænker jeg, at det får sådan større konsekvenser, end man måske lige har regnet med, at man mister balancen, at man simpelthen har for mange bolde i luften. Jeg vil ikke sige, her går det nok, eller jo, det gør det tror jeg også, det her det går måske også. Altså, men når det er omvendt, så er det måske knap så vildt, som når tårnet ligger retvendt. Fem stave for eksempel. 5 stave retvendt. Altså, stave det er jo elementet ild, og altså, det står for mod og handlekraft. Altså man handler og 5 stave, symbolikken i det er jo nogen, der slår sig for sjov. Altså det er kodhed og det kan også være en symbolsk betydning. Altså det kan jo være metafor for noget, ikke? Fordi det kan være, at man godt kan lide at diskutere bare for diskussionens skyld. Eller det kunne være, og det kan også være nogle unge, der tumler. Det kunne også være, man konflikter på en eller anden måde, nærmest bare for sjov. Når de er omvendt, så er lejen blevet til alvor. Altså det er gået galt, man har mistet balancen i det. Altså man er kommet op og slås rigtigt. Enten bogstaveligt talt, eller eller som metafor for at noget er gået rigtig galt, og det er blevet en alvor. Det ligger ved siden af tårnen på den måde der. Så tænker jeg, så er det noget, så er tingene rigtig kommet ud af styr. De her kort, det har jeg prøvet at bruge også i et oplæg nogle gange. Don't drink and drive. Altså, det er jo noget med en fest, og tit noget med at få alkohol og sådan noget. Det behøver sikkert være
at man, lad nu være med at køre, hvis du har fået noget at drikke. Det kan jo også være noget andet, det betyder. Men kommer de der 2 kort op i samme oplæg, og især ved siden af hinanden, så giv lige det råd til spørgeren. Lidt om tårnet. Find tårnet frem i din kort, hvis du mangler lidt øvelse omkring tårnet, og læg nogle forskellige kort. Tag et tilfældigt kort fra bunken, læg ved siden af, foran eller bagved. Hvad kan det betyde? Og måske allervigtigst også, eller også meget vigtigt, hvordan ser du tårnet? Og især, hvordan ser du det omvendt? Fordi hvis du kun slår op, altså hvis du slår op fra den samme bog hver gang, og du læner dig op af den, så er du sikkert låst fast på, hvad du mener om tårnet. Men hvis du læser rigtig mange tarotbøger, så vil du vide, at der er rigtig mange meninger om tårnet. Især, når det ligger omvendt. Og der er du nødt til, når du lægger kort, så er du nødt til at finde ud af, hvad mener du om tårnet omvendt. Især. Og jeg tror, den bedste måde at få en god mening omkring det på, det er jo ved at lægge en masse oplæg. Fordi man gør sig simpelthen sine erfaringer. Når du lægger oplæg, både for dig selv og for andre, tag et billede, eller skriv op, hvad det er for nogle kort, du har lagt, og hvad der er blevet spurgt om. Og de gange, du så får noget feedback på oplægget, enten fra andre, eller det gør man jo som regel, når man lægger for sig selv, så undersøg, spole tilbage og se, når okay, det var det betød. For på et eller andet tidspunkt får man et eller andet fortroligt forhold til især visse kort, og det kunne blandt andet være tårnet. Fordi i nogle bøger står der, når tårnet ligger omvendt, så er det fordi, så er det lige så slemt, som når det ligger retvendt. Men så er der nogle kort, eller nogle forfattere, der mener, at så er man bare i stand til at handle på det. Og hvis du har det sådan omkring tårnet, at når det ligger omvendt, så er det et eller andet, man ikke bryder sig om lige så stærkt. Altså et eller andet, der er sket, så er det lige så stærkt, som når det ligger retvendt. Men når det ligger omvendt, så har man styr på det, fordi man er i stand til at takle det. Hvis du har den fortolkning af det kort, så er det jo fint. Så tror jeg, at kortene de hjælper dig til at, når det er det, der skal siges i et oplæg, så skal det nok, så skal kortet nok komme dukke op, når du skal sige det til spørgeren. Det er bare ikke sådan, jeg ser på det. Jeg har sådan en, og det jeg fortæller her, det er, hvordan ser jeg tårnet retvendt og omvendt. Og jeg synes, det er meget, meget svært at sige noget om tårnen. Det er det om en del kort, synes jeg, når det bare ligger for sig selv. Der er man virkelig afhængig af kortene, de øvrige kort i oplægget, og især dem, der ligger tæt på i nærheden, og især ved siden af, for at sige noget om, hvad er det, der er i spil, når det er tårnet, der viser sig. Altså skal man ud at flyve, for eksempel, hvordan kommer flyveturen til at gå? Tårnet. Er det fordi, det bliver masser af turbulens? Eller er det fordi, man styrter ned? Altså, jeg har lagt rigtig mange oplæg, og jeg har aldrig oplevet nogen situation, hvor tårnet er kommet frem, hvor jeg tænkte, her er et eller andet, det bliver vildt. Eller jeg har heller aldrig fået feedback på, at noget har været rigtig vildt, fordi tårnet er dukket op. Det viser på nogle andre måder. Men jeg har prøvet flere gange det her med Don't Drink and Drive, hvor vi snakker tårnet, og noget omkring fest eller alkohol, eller hvad det nu kunne være. Det her kort kan også betyde mange ting. Det er noget med fest. Men det kan jo også bare være, hvordan skal tarotkortene ellers vise, at det er en, der kan finde på at køre bil, når man har drukket, for eksempel. Der er det et oplagt kort at vise. Det er jo lidt om, hvordan jeg ser på tårnet. Tak fordi du så med.